Hvad synes du det er vigtigste at fokusere på, når man snakker om hormonforstyrrende stoffer i forbrugerprodukter? Jamen, jeg synes simpelthen, at vi bliver nødt til at gøre noget for at få fjernet nogle af de farlige stoffer. Så jeg vil sige, at vi bliver nødt til at fokusere på at få skabt et forbud mod nogle af de allerfarligste stoffer. Og så skal vi også have fundet ud af, hvad vi gør med den der såkaldte cocktail-effekt. Altså, når stofferne virker sammen, så har de en endnu større, endnu værre effekt. Det bliver vi nødt til at gøre meget mere ved, end vi gør i dag. Og for mig at se, er løsningen på det, at vi for det første forbyder flere af de hormonforstyrrende stoffer i forbrugerprodukter, og dernæst, at vi i det hele taget bruger det, vi kalder forsigtighedsprincippet. Altså, at når vi har en mistanke om, at et stof er farligt, så skal det ud, væk fra markedet, indtil man eventuelt kan dokumentere, at det ikke er farligt. Det tror jeg er utrolig vigtigt at gøre noget ved. Og hvad skal forbrugerne gøre, indtil at videnskaben kommer på plads, og der bliver lavet nogle forbud osv.? Jamen, det er jo det, der er det store problem, fordi de fleste af os har jo egentlig sådan grundlæggende tillid til, at det, der står på hylderne i butikkerne, egentlig er okay nok, er sikre nok, men det er de bare ikke for os. Så vi bliver nødt til at vende produkterne om og kigge på, hvad der står på det, og prøve at gå efter de produkter, som har færrest mulige hormonforstyrrende stoffer i sig. Og der er nogen, der producerer nogle af de her stoffer, så vi bliver nødt til at være meget mere opmærksomme. Og så kan man jo gå ind på Forbrugerrådets hjemmeside, og så kan man jo se, hvad der er for nogle stoffer, man særligt skal være opmærksom på. Så vi bliver nødt til at tage ansvar selv også.